Hvordan gik det? Det gik godt. 1,53 et eller andet. Og det var under 1,55, det var fint. Jeg ville godt lide noget hurtigere, men sådan er det jo. Men det var sjovt og fedt, og det er altid en kæmpe fornøjelse. Hvad var det bedste ved løbet? Nej, jeg synes jo, at det at løbe i København er fantastisk, ikke? Og alle de her mennesker, der er både man løber med og på ruten, selvom det har været sådan her, så var der folk hele vejen. Det var rigtig fedt. Tak skal du have.